Søndag eftermiddag kunne HH Elite rykke et skridt nærmere oprykningen til håndboldens første division. Det skete med en sikker sejr på 33-22 over IF Stjernen for Odense. Vi fangede cheftræner Rasmus Vandbæk, der var godt tilfreds med pigernes indsats. Det var en rigtig, rigtig god kamp, og jeg synes, det er noget af det bedste angrebsspil, vi har spillet hele sæsonen. Og jeg tror, tre straffekast og på friløb og mange store chancer, så jeg mener faktisk i kampen, vi skal lave 45 mål i. Jeg tror, vi laver 33, og hvilket er rigtig flot, men vi kunne sagtens have lavet 45. Ja, som du selv siger, I laver mange mål, og det er jo også den kamp, I har scoret flest mål lige indtil videre nu. Hvad skyldes det? Vi bliver mere og mere trygge. Altså, man skal huske, at vi er et nyt hold, da vi startede. Vi har rigtig mange unge spillere, og det tager tid. Men vi bliver også dygtigere og dygtigere og træner mere og mere. Og jeg tror måske, det også er noget af det, vi ser nu, at vi kender hinanden bedre, og tingene sidder mere skarpt og sådan nogle ting. Så kommer målet. En af de unge talenter på Horsens holdet er 18-årige Pernille Lauritsen, som også blev dagens HH'er. Udover en buket blomster var der også denne gang en Citroën C3 diesel fra Ginnerup Automobiler i Horsens til rådighed indtil næste kamp. Vi spurgte Pernille, hvordan det var at modtage nøglerne. Jamen, det er rart at få den anerkendelse, som det indebærer at blive kampens spiller, synes jeg især. Når jeg kommer fra 18 og ligesom er den lille spiller, at jeg så kan få den rus. Har du så kunne blære dig over for de andre spillere lidt? Ja, det har jeg lidt, men det er også lidt overvældende, synes jeg. Pernille Lauritsen er meget stolt over det ansvar, hun har fået, og kan mærke, hun udvikler sig, hvilket man også kan se på banen. Det synes jeg, det er rigtig fedt, også fordi jeg udvikler mig rigtig meget ved det. Og få den her tillid og komme op og spille med dem, som har mere erfaring, end jeg har. Er et meget ungt Horsens hold, Rasmus Vandbæk har under sig, og derfor er han glad for den rutine, nogle af de ældre spillere kan tilføje. Man kan sige, at vi har rigtig, rigtig mange unge, og så har vi en lidt ældre og en lidt ældre på holdet. Og det er selvfølgelig rigtig vigtigt, at vi har nogle rutinerede spillere, som er lidt oppe i årene. Men ellers så er det jo sådan primært de unge, der spiller, men det giver selvfølgelig en god dynamik. Og jeg tror, det er vigtigt, at når man har et ungt hold, at der er nogen, der har prøvet lidt mere end de andre, sådan aldersmæssigt. Hvad de kan byde ind med, de lidt ældre her på holdet? Det er selvfølgelig noget rutine, måske også nogle gange noget ro og noget forståelse for tingene, fordi de bare har spillet flere håndboldkampe og haft mange flere træninger. Og så selvfølgelig også noget af det, vi især forventer af CK, det er, at hun kommer med noget engagement, noget vilje, noget udstråling, som gerne skal smitte af. Men det synes jeg også, at der er faktisk flere og flere af de unge, der har taget til sig. Og det er jo lidt det, vi håber på, at de lærer af hende og tager det til sig. Så har I fået nye målvogter i truppen. Hvordan er hun kommet faldet til på holdet? Vi havde jo kun én målvogter, så vi var rimelig sårbare. Og så opstod der en mulighed for Rigitte, så gerne ville måske prøve noget andet. Så skyndte vi os at slå til. Vi er rigtig glade for, at vi har den mulighed, og Rigitte og Tess, de supplerer hinanden rigtig godt. Så det er dejligt, og det har også betydet, at vi kunne træne bedre. Fordi nu har vi to målvogter til træning, og det har også haft en betydning for vores spil. Det har været en lang og sej kamp at bygge holdet op igen. Men det er en af de ting, Pernille godt kan lide ved at spille håndbold. Altså det synes jeg, det er det fede ved at være håndboldspiller, at man også skal få lov til at bygge noget op fra bunden af. Ikke bare, at det ligesom kommer af sig selv, men at man selv kan være med til at få det til at lykkes. Allerede igen søndag venter næste svære opgave, når pigerne gæster lokalrivalerne for Odder. En kamp, Rasmus er sikker på, at de nok skal vinde. Det er en kamp, vi glæder os rigtig meget til. Lige nu der føler vi sådan lidt, at vi spiller finale hver gang, og det bliver jo ikke mindre af, at det er naboerne fra Odder, vi skal spille mod. Men vi laver ikke så meget om i forhold til, hvad vi gjorde hele sæsonen. Altså, vi skal stå benhårdt i forsvaret, og så skal vi blive ved med at bygge på i forhold til det, vi har gjort. Det er noget med at slippe boldene, og lade være måske tage de første chance, men slippe den gang videre, og det var noget af det, vi så mod Stjernen. HH ligger lige nu nummer 1 i første division, og træner Rasmus Vandbæk mener da også, at holdet er til at rykke op. Ja, helt sikkert. Altså, det er jo vores erklærede mål, at vi skal rykke op, og det vil vi.
Og det er også det er også derfor, vi føler, at vi spiller finale hver gang. Det er jo fordi, den er så tæt. Man så også lige AGF, de vandt J'er. Så der er bestemt ikke noget, der er afgjort. Men vi har overhånden på AGF, fordi vi er bedre indbyrdes. Og vi tror på, at vi kan vinde hver kamp. Og hvis vi gør det, så rykker vi også op. Det er jo helt sikkert det, vi går efter, det er at rykke op. Og så er det jo bare med at blive ved med at kæmpe og blive ved med at være ydmyg over for opgaven. Sådan at vi går ind til kampen med den samme indstilling hele tiden. Og det er for at vinde. I er ikke bange for nu, når truppen er så ung, at det kommer til at bede jer selv at rykke op? Nej, det synes jeg nu ikke, fordi der er rigtig meget talent. Der er ikke nogen tvivl om, at hvis man rykker op i første division, så skal man have noget rutine ind. Jeg ved ikke, hvor meget mere der er i CK. Det er nok, vi synger nok på sidste vers, også med hende. Det er der nok nogen, der har sagt før, men det tror jeg nu. Så der skal selvfølgelig noget rutine ind. Men de er så talentfulde, dem her, at jeg har stor tiltro til den trup, der er i Horsens.